Og hvad? Jeg har lige fået nogle glas i savn. Fandt lige mit kamera nede i snackchipsposen. Der er det åbenbart gemt sig. Jeg ved ikke hvad det er for noget pis. Men kom her. Got something to show you guys. Oh, it's the kitchen. Vi kender alle sammen godt. Der ligger faktisk nogle krydder, hvor det jeg skulle have lagt væk. Men det kan da være, at jeg skal lave en med noget good rammo on it. Hvad har vi hernede i skralderen? Oh my god, vi har en falden soldat. En fallen comrade, så ligger dernede. Knap så deadly, når han er blevet røget. Men hvad har vi herinde? Der har vi en soldat, der ikke er så falden. OMG. Men der faldt han. Trist. Så skæv. Har vi så herinde. Oh my god. It's Dr. Tordenskjold and his good friend Red LM. OMG. Det er sådan en deadly combo her selvfølgelig lige over hjørnet. Yeah. You already know. Jeg var lige over i Fakta at købe noget cheap remoulade. 400 grams for 9 crowns. Can't say no to that shit. They're pretty good. Men Tordenskjold er sådan nok. Du fryser helvede til, når den står der. Og der er rød af dem. Dem må man gerne holde kolde. Det bliver de gode. Men det var bare det jeg ville sige. Der er ikke så meget at sige. Jeg skal have mig en nap lige om lidt. Jeg er rimelig dunket af. Så. Men deadly combo. Og hold lige lidt derude. Spar fast hele tiden. Sis.